Vi driver 650 hektar i alt, heraf 230 på denne gård. Vi avler vinterbyg, vinterhvede og vinterraps her, men kun én type afgrøde om året. Derfor er det vigtigt, at vi kan håndtere og lagre kornet direkte her på matriklen. Vi ville lave et nyt anlæg og spurgte vores rådgiver om de forskellige muligheder. Dass wir eine Anlage bauen, die relativ leicht zu handhaben ist und wenig Bedienpersonal braucht. Rådgiver understregede vigtigheden af, at vi købte et anlæg, som var nemt at håndtere, fordi der er så langt mellem denne gård og vores hovedgård. Om vinteren i 2012 tog jeg kontakt til Uwe Karl, som præsenterede dette anlæg for os. Diese Anlage wurde nur für diesen Betriebsteil gebaut. Uwe Karl tog sig af hele planlægningen og projekteringen og lovede mig, at det nye anlæg ville være klar til drift 30. juni 2013. Og det blev det. Derfor valgte vi løsningen fra Dankorn igennem Uwe Karl. Vi skal kunne køre fra denne gård, lige så snart majtaskerne er færdige med at høste og kornet er fyldt i siloen. Vi købte anlægget af Uwe Karl og er meget tilfredse med både servicen og anlægget. Vi kan lade kornet blive i siloen, indtil vi kan få en ordentlig pris for varen.